Jeg vil prøve at vise dig, hvordan du kan lave noget Instagram feed på din Facebook-side. Du skal gå ind på siden, som hedder facebook.com/appcenter/Instagram_feed. Så kommer du til den side, som du ser lige her. Her har du muligheden for at få dit Instagram feed ind på din Facebook-side. Og det gør du ved at sige brug nu, som jeg gør her. Så har du mulighed for at klikke af, hvilken side du vil gøre det på. Og jeg tager så min Social Media by Heart og siger Add Instagram Feed tab. Sådan der. Og jeg logger ind på min Instagram. Så spørger den så, om jeg er okay med, at de bruger mine billeder og alle de her forskellige ting. Det siger man jo så OK til, for vi vil jo gerne have, at de skal connecte. Sådan der. Så skal den lige have lov at loade. Og her, der er så min Instagram feed, som så er uploadet til Instagram, eller til Facebook. Det var sådan set det. Jeg håber, du kan bruge det her. Vi snakkes ved.